Godmorgen. Eller god formiddag, eller god aften. Alt efter, hvornår I kigger med. Velkommen til den første podcast fra mig i 2024. Det er jo blevet den første fredag i januar. Og vi har jo haft nogle dage. Altså, vi er jo startet året, og så fuldstændig vanvittigt, kan man godt kalde det. Jeg ved, at nogle af jer, I sidder og har været snedet inde i flere dage, hvis I har boet i Jylland. Og så er der andre, ligesom mig, som har nærmest altså skulle have kajak og kano for at kunne komme ud af huset og videre ud i verden. Vejret har jo været fuldstændig sindssygt, og det fortsætter i dag. Nu har jeg... Min udsigt her til morgen er snefyning, ikke sne i voldsomme mængder, ligesom I har op i Nordjylland og Midtjylland, men sådan, ja, det ligner sådan, som det så ud i begyndelsen af december. Let snefald, men det er aftagende, og jeg tror, inden der er gået nogle timer, så er det forbi for det i den omgang. Til gengæld så ser vi jo ind i nogle dage, hvor vi får dagsfrost, og hvor vi får virkelig, virkelig koldt om natten. Og det er jo så, kan man sige, fint, at vi så er strikkere, fordi vi behøver ikke fryse. Velkommen til. Jeg hedder Henriette, og tak til jer, der er nye, fordi I lige har kigget ind. Jeg håber, I bliver hængende. Strikkersluder er mit alias, og det er også det, jeg hedder inde på Instagram, hvis I har lyst til at følge med derinde. Lige nu, der sidder jeg med min nye trøje på, ugens potterware. Og jeg kan fortælle jer, at der er mange, der er kommet mange nye til her de senere, altså sådan i løbet af de sidste par måneder. Og måske I slet ikke ved, eller kender baggrunden for, at nogle af os podcaster taler om vores potterware. Det er ikke alle, der har lyst til at bruge det ord, og det er fint med det. Jeg fandt på det jeg havde ikke været podcaster ret længe, da lige pludselig så kom det jo til mig, at når man er podcaster, så har man jo noget strik på, og det er jo så selvfølgelig ens potterware. Det vil sige, det er det, man har på, når man sidder og taler om sit strik. Og den her uges potterware, det er min færdige trøje i Rauma Finuld, som jeg startede på helt tilbage i august. Jeg var lige inde og tjekke, men den har jo fået lov at ligge, fordi der så kom en masse andre stykker strik indover, som jeg hellere ville strikke på. Men nu er den færdig. Jeg har givet den en skalle her mellem jul og nytår. Og den er endt med at se sådan her ud. Jeg skal lige med at rejse mig op. Jeg har sådan et skrivebordsunderlag. Nej, det hedder det ikke. Det er jo det, der ligger her. Jeg har sådan en plade liggende på gulvet, så det ikke slider for meget på gulvet. Jeg har min stol, der kører frem og tilbage, men der er ikke nogen... Den glider enormt nemt, så hvis ikke jeg sådan ligesom står fast, så slår jeg simpelthen næsen ned i bordet. Så jeg skal lige sådan her. Sådan her er den endt med at se ud. Og der er tre forskellige blå afslutninger på, fordi jeg har brugt rester. Og jeg kan lige vise jer bagefter, hvad det er for nogen farver, jeg har brugt. Der er en split hem, som det så populært hedder på dansk. Det vil sige, at den er delt op i to ribben. Og den er lidt længere bag til end foran. Så er der en ravlan, som jeg har fortsat nedad her. Og der er de sædvanlige 20 masker i udtagning, sådan så jeg kan passe den i min størrelse. Og så er der lavet korte ærmer på. Med lidt kontrast, bare sådan lige lidt for sjov, for at lige markere. Og det, der er virkelig, virkelig altså værd at bemærke, det er, at jeg har lagt nogle billeder ud af min bluse på Instagram. Og der har den jo... Ja, det kan jeg lige sætte mig ned og tegne. Jeg kan lige, mens jeg stadigvæk står op, sige, at den er jo lige pludselig super, super fin. Den passer jo til det sjal, jeg har fået i gave. Julegave.
Og jeg sad jo i, jeg kan ikke huske, om det var i nytårspodcasten, eller i senest sidste uges opslag, sidste uges podcast, og sagde, at det var et eller andet reloft, halløjsa op fra Garnhushal. Og så dum er jeg, fordi det var det jo ikke. Se, nu glider jeg tilbage her. Jeg er jo blevet gjort opmærksom på, at det her garn her, som Hanne har strikket sjalet til mig i, det er rent faktisk noget kashmir. Og shame on me, at jeg sidder her og fortæller, at det er sådan et eller andet genbrugsgarn. Det troede jeg, fordi det var så blødt. Jeg ved jo, at der er nogle af de der genbrugsgarner, som virkelig, virkelig kan være bløde. Og jeg skammer mig jo på det vildeste, fordi hun har simpelthen givet mig et sjal i julegave, der er strikket i kashmir. Og så sidder jeg her og siger, at det er lavet sådan et eller andet genbrugsgarn. Men det aner jeg ikke. Altså, men så giver det jo mening, at det er så forbandet blødt, fordi det er, altså, nej, hvor er det lækkert. Nå. Men jeg har jo inde på, skal vi se her, gør vi sådan her. Inde på Instagram lagt et billede op af mit ærme, der ser sådan ud. Sådan ser blusen ud, når den hænger. Det vil sige, at der er lidt puff i, og så er der den her afslutning. Problemet er, at det der puff, det kan man bare slet ikke se, når han på. Fordi jeg har så fede arme. Altså man kan jo bare se, at jeg har lavet nogle indtagninger og gjort ved. Og hvad fanden er det for noget? Så det der, den der fine puff-effekt, som skulle være nede for enden. Den er der ikke. Så mor er ikke sur, hun er træt. Og så synes hun i øvrigt, at nu må det være nok med de der fede arme. Men det er der jo ikke rigtig noget at gøre ved. Det er jo også aldersbetinget, så jeg må bare finde mig i det. Men den havde altså som udgangspunkt på færmer. Opskriften startede jo med at være den her springfling. Og jeg strikkede jo. Jeg var rimelig udfordret med hendes måde at begynde på trøjen. Fordi hold da kæft, der er mange vindrækker. Og grunden til det, at det gik jo så galt, fordi jeg kunne slet ikke. Der var for mange ting, jeg skulle huske at være opmærksom på i hele det her vindeforløb. Der er vinderækker helt frem her foran til. Så duing, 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 duing. Men det betyder, at i det her vindeforløb, så skal man også huske det her ravlandmønster, når man er tilbage på vrangpindene. Og ja, det gik helt galt. Men nu ser det jo fint nok ud, fordi jeg endte jo med ikke at lave det til en sprintfling. Det kunne jeg simpelthen ikke finde ud af. Så den har ikke det her nedenunder, som springfling har, den her trekant. Til gengæld, så har jeg jo bare lavet den helt almindelig og gjort, som jeg selv synes, og strikket videre på pind, fra pind til pind. Jeg er super glad for den. Som sagt, så er det strikket i Rauma, og det er jo særligt i løbet af sidste år, at min begejstring eksploderede, så det er gået hen og blevet til mit totale favoritgarn. Den består af nogle rester, og selvfølgelig af nogle helt. Grundfarven, det er jo denne her. Den hedder 0406, så den er kaldet sejlgarn. Jeg er simpelthen så vild med den, så jeg er allerede i gang med at forsøge at finde ud af, hvad skal jeg nu strikke. Jeg skal strikke noget mere af den her farve. Det skulle typisk være et sjal, der matcher. Jeg skal bare lige finde ud af, hvad for et sjal, jeg har lyst til at strikke. Og så kontrasterne, den består af de her rester. Ja. Og altså udenbart kan man overhovedet ikke se forskel, men der er, eller det kan jeg måske godt lide, det er to forskellige blå farver, og så er der denne her. Og til at starte med, så tænker jeg, det kunne da bare være meget sjovt at bruge dem alle tre hver for sig, i bunden og ved ærmerne. Men altså, man kan sige, det havde måske alligevel været mere elegant, hvis de alle tre, altså både ærmerne og bund, riben forneden, havde samme blå farve. Det blev de ikke, nu blev de sådan her. Og den marineblå, den hedder 4387. Den er virkelig flot. Altså det er simpelthen sådan rigtig, rigtig sømandsblå. Og så er der den her, som er sådan lidt mere jeansblå-agtig. Den hedder 4124. Og den matcher faktisk meget godt her, når jeg sidder i det her lys her.
så er der den her 41-23, som er sådan en mellemting. Og den er også virkelig pæn. Altså, jeg kan jo godt lide blå, særligt. Altså, de er jo tre hver for sig. Og det er jo nogle rester fra min stripes sweater, som jeg strikkede i blå og hvid her i efteråret. Eller i midt sommer, hvornår det var. Så er der lige de der hvide striber, som er her imellem. Den her nede på kroppen, den er helt, det er den, der er helt råhvid. Og så er der den her, som er sådan lidt mere gullig i det. Det er den her, jeg har brugt på ærmerne. Ja. Jamen, jeg er så fint med mit nye sjæl. Det er virkelig. Så ja. Det er simpelthen det, der udgør min arme. Og det er klart, et sjæl i de her farver her ligger jo lige for. Og som sagt, så skal jeg bare lige finde ud af, hvad for et sjæl, jeg har lyst til at strikke. Til gengæld så er jeg også i gang med at strikke et par strømper, der matcher til. Og der var så en, jeg havde skrevet inde på mit opslag inde i går inde på Instagram, da jeg viste trøjen frem, at jeg ville have et par strømper, der matcher til. Så var der en, der skrev, jamen Mats, du kan jo ikke strikke strømper i Rauma, holder de? Og nej, selvfølgelig skal de ikke strikkes i Rauma. Så jeg siger bare, at jeg gerne vil have et par strømper, der matcher. Fordi altså strømper i Rauma garn, så skal man som minimum strikke to tråde og på en meget lille pind, så det bliver et par faste, tætte strømper. Så kan de måske holde en lille smule, men selvfølgelig kan man ikke strikke i den her tynde tråd strømper. Det går jo ikke. Til gengæld, så har jeg jo gang i et par andre matchende strømper. Og basisen, det er denne her. Det er en... For fanden kan jeg aldrig finde ud af at få de her åndssvage mavebælter med ind om. Men det er øjeblik. West Yorkshire Spinners. Deres strømpegarn for pleje. Hvor der er sådan noget sølvglimmer i. Og det var noget, jeg fik i julegave for nogle år siden. Og altså jeg har lige siddet og vist det frem forrige uge også, men nu tager vi det lige igen her i rigtig flot, fint dagslys, fordi det er simpelthen den farve, det kunne ikke matche bedre. Og det bliver så strikket rib kontrast med denne her, så det kan I jo godt se, ikke? Altså der er jo ikke et øje tørt. Der er jo ikke et øje tørt. Nu må jeg hellere tage det her af, så jeg ikke sidder og fitter med det. Ej, nu hænger jeg også fast. Ja, jeg bøvler lidt i dag. Jeg ruder lidt rundt i det. Jeg er sgu ikke helt frisk. Men skidt nu være med det. Sådan her. Jeg laver kontrast, og jeg er i gang. Jeg strikker begge strømper på en gang. Den ene tråd kommer fra midten, og den anden træer udefra. Og jeg er nået så langt på den første strømpe. Jeg er så i gang med strømpe nummer 2. Den er noget sådan her mere. Så de skal følges ad. Det er simpelthen moralsk. Ikke moralsk, men det er motiverende. Det er motiverende, at de følges ad. Så bliver man færdig med 2 på en gang. Og det kan jeg sgu egentlig meget godt lide. Jeg har jo siddet der og fortalt lidt om Kirstens, Kirsten Bruns tilgang til at strikke strømper. Det er at strikke en, lægge den til at sove. Glem alt om den, og næste gang du tager den frem, så har du allerede strikket en, så skal du kun strikke en mere. Og begge dele fungerer faktisk lige godt, men nu vil jeg gerne have de her strømper færdige forholdsvis hurtigt, sådan så jeg kan have dem på, når jeg har den her på. Det pussy er, at jeg valgte jo så allerede det her garn her til jul, fordi for det første var det noget med glimmer, men så var det også noget, der passede til, og jeg havde lige det her liggende. Og nu i år der er så startet en kald, som Traktor Lady har sat i gang, som hedder Glimmergåskald. Og det er simpelthen bare om, at man skal vise billeder af det, man strikker, hvis man strikker med noget med glimmer. Så er man med i den kald. Og lige nu har jeg på ingen måde skrevet noget om, hvordan i min lille notesbog, hvordan reglerne er, eller hvor længe den løber, men det kan I jo se inde på profilen inde på Instagram, som Charlotte Hårslev har, hvor hun samler alle de der samstriks, som ligger,
skal vi lige finde den. Kan jeg vide, hvad den hedder? Ja, den kan jo hedde alt muligt, og jeg kan simpelthen ikke huske det, så kan jeg bruge en kvart dag på at sidde og lede efter det. Har Charlotte måske Hårslev et link til det? Nej, det har hun ikke. Hun har faktisk ikke noget link på sin profil liggende til, hvad den, fordi det er jo hende, der bestyrer, det er hende, der har taget den op. Jo, den hedder simpelthen Danske Samstriks. Ah, nej. Danske Samstrik. Sådan her. Der fandt jeg den. Hun har den liggende. Jeg tror, Charlotte, måske det var en god idé, for jeg er ikke den eneste, som sidder og ruder rundt og skal finde det indimellem. Det er lige et sidespring. Men det kunne være en idé, hvis du lavede en heroppe under din... Her, hvis du lavede en af de der cirkler, sådan fast opslag, eller et link måske her, hvor man så bare hurtigt kan klikke ind. Det var bare lige, fordi så skal man ikke sidde og bladre sådan. Nå, men nu skal vi se. Dudelut. Traktor lady. Starter 1. januar og slutter 1. februar. Så det er, den her måned her. Strik med glimmer. Brug tagget og skriv en kommentar i det opslag, som Traktor Lady laver. Så er man med i en eller anden lille samstriks, og så har man mulighed for at vinde et eller andet, men den ser sådan her ud. Og det var jeg jo så lige pludselig, uden at have planlagt det på forhånd, en del af, så jeg har selvfølgelig, det skal jeg selvfølgelig have smidt nogle billeder op af, fordi når nu jeg endelig strikker mig lidt, det ved I jo, jeg er jo ikke en glimmergås. Kun lidt til jul. Men det her strømpegarn er bare så fint, så ja, det har jeg gang i nu. Og så kan jeg så sige, at det bliver jo så mine første strømper i 2024, som eventuelt når at blive færdige. Det satser jeg da meget på. Så sker der jo det pussy i går aftes. Lige pludselig så stod fanden ved mig der ved syvtiden. Det, altså vi hernede, vi havde jo ikke sne, vi havde jo regn. Altså vi havde jo simpelthen regn, som jeg så sjældent har oplevet det. Og alle har jo haft problemer med oversvømmelser og ting og sager. Også jeg. Ikke så meget, men jeg var også plaget af det. Men så tænkte jeg i går aftes, jeg skynder mig simpelthen ud og køber det ind, jeg mangler. Jeg havde lige nogle små ting, noget mælk til kaffen og sådan noget. Nede i Netto, fordi i morgen der bliver det snevejr og dårligt vejr, hvem ved hvor slemt det bliver. Det kan man jo ikke vide. Så jeg spændte ud, og nede i Netto, der havde de tilfældigvis noget liggende, som jeg ikke kunne lade være. Dem her. Prøv lige at se. Altså, det kan jeg jo ikke. Det var jo simpelthen, der ligger simpelthen nogle strømper, som bare lige... Og det, som er ved dem her, jeg har flere af dem her herhjemme i forvejen. Jeg har dem i cremehvid, og jeg har dem i grå, og jeg har dem i faktisk også i kok, altså musgrå og koksgrå, og i chokoladebrun. De har haft dem i nogle år, hvert år til vinter, så kommer der lige, og det er simpelthen. Jeg ved godt, nu sidder vi her og strikker strømper på livet løs, og der findes ikke noget mere fantastisk end et par hjemmelavede strømper. Og så alligevel, fordi de her strømper her, det er den der lille plastikdims, som ikke skal ende alle mulige andre steder, end hvor den hører til. Hvor fanden er den af? Her. Det er det værste, jeg ved, når man kører sådan noget her, så de der, som de sætter det sammen med, de ender altid alle mulige steder. Nå. Det, der er så fedt ved dem her, for det første, så får jeg jo, det ved jeg, der kender mig, jeg synes, det er enormt svært at tage sig sammen til at strikke strømper, der går helt op til knæene, og det elsker jeg. Så er der ovenikøbet strukturstrik på.
Men de er også elastiske. Det betyder, jeg har endnu ikke formået selv at strikke kun strikstrømper, som sidder dejligt fast og stramt om foden, men som alligevel er så elastiske, at de er til at få på, uden at de at jeg sprænger huller i dem for at få dem rundt om det her stykke her, fordi jeg har så høj vrist. De sidder super godt. Og så er de derudover Økotex. Og det kan vi jo godt lide. De er lavet her i Danmark. Der er 44% uld i, og så er der selvfølgelig en masse elasticitet på noget akryl og noget elastan og nogle andre fiber, dit og den. Det vil jeg så lade være med at se, så voldsomt på, fordi de er virkelig, virkelig dejlige at have på. De koster heller ikke det hvide ud af øjnene. Lige nu, der har jeg glemt at få kvitteringen med hjem, og der er selvfølgelig ikke nogen pris på dem her. Jeg mener, de koster... Ja, de koster under en 50'er. Lad mig sige det sådan. Og det kan sgu være svært at strikke et par strømper af samme til under en 50'er. Når man sidder herhjemme og bruger sit håndfarvet garn eller sit... Altså det her fede her koster jo det dobbelte af sådan et par strømper her. Så jeg ved, altså når vi som strømpestrikker strikker strømper, det lyder som sådan en leg, og strømpestrikker strikker strømper, så gør vi det jo selvfølgelig, fordi det er super dejligt at have hjemmestrikket strømper på. Der er en kæmpe tilfredsstillelse at sidde og strikke til sig selv. Man kan selv vælge, hvordan de skal se ud. Der er en million forskellige lækre mønstre og alle de der ting. Men nogle gange, så kan vi bare ikke slå... Altså, vi ved jo godt, når vi gør det, at det tit er mere omgå... Altså, der er... Ja, I ved godt, hvad jeg mener. Det her, det ville jeg ikke kunne lave til samme pris. Og så passer det lige. Så jeg har, kan jeg altså bare sige, stadigvæk en forkærlighed for visse masseproducerede strømper. Særligt dem med lang strømpeskaft, fordi det får jeg aldrig lavet selv. Og dem her, dem kan jeg jo ikke, altså lad os bare sige brede ankler, så de vil også stramme på mig. Men jeg kan godt lide, når jeg har dem på, så krøller de sammen. Så har jeg dem jo på sådan her. Sådan her. Så sidder de sådan her nede ved anklerne. Det kan jeg godt lide. Så varmer de ekstra meget her. Så det er sådan, jeg bruger dem. Fordi selvfølgelig kan jeg ikke passe dem hele vejen op. Der er nogen, der har så smalle ben, at de kan bruge dem helt op til knæene. Det kan jeg altså ikke, men jeg holder meget af dem. Bum, summa summarum. Jeg har et par nye strømper. To par nye strømper, der helt tilfældigt, uden at jeg havde planlagt det, matchede min nye trøje. Nu skal jeg se den her lille plastikdims, så den igen ikke sætter sig. Jeg ved ikke, hvad I synes, men jeg synes jo, de er simpelthen så åndssvære. Og det må jo så absolut være det, som er i fare for, hvis man ikke tænker sig om at ende ude i verdenshavene som mikroplast, og bare så er der en eller anden sagesløs karpe, som får dem slugt, og som bliver kvalt, og så nej, det går ikke. Nu skal I skrælsmanden. Ja. Så har jeg jo også imellem jul og nytår, jeg forsøgte jo at slå op til et sådan et første juledagsprojekt, men jeg måtte jo også opgive lidt, fordi jeg var alt for træt. Jeg kunne slet ikke koncentrere mig om noget som helst, hvor jeg skulle tælle eller kigge på opskrifter og diagrammer eller noget. Men jeg slog op til, et sjal, som jeg nu godt kan komme videre med, men jeg kunne sgu ikke her. Og det er jo i det her super smukke garn op fra Bajkillerik. Zebra, er det det hedder? Tiger, et eller andet. Det lægger blødt i det her, hun kalder tigeril, som er sådan noget high twist. Lige nu, der viser jeg jo noget frem, som jeg har vist jer inden nytår også. Så det er bare sådan lige en ganske kort, fordi jeg er kommet lidt videre. Og nu begynder jeg at blive... Nu kører det jo bare. Lige nu, der ligner det begyndelsen til sådan en G-strengstruse, og jeg kan love jer for, at det bliver det ikke.
Den slags har jeg droppet at gå med for lang tid siden, fordi det ser sgu ikke sådan rigtig, og det er jeg blevet for gammel til. Men det kører derudaf, og jeg har den her maskemarkør, som fulgte med i en af mine adventskalender fra fortiden oppe fra Jan Forward. Connie, hun havde fået en til at lave sådan nogle til hendes adventskalender. Og det er jo lige mig. Jeg elsker sne, og det er en snefnug, og den passer i farve. Og januar er jo altid lyseblå og hvid. Og der skal jo så være sådan noget kontrast. Den her, det er jo... Der bliver lavet sådan en sektion i sådan noget meget tyndt læs, og der enten bruger jeg den her, som er noget kashmir, jeg har fået oppe fra et sjarn. Eller det camel. Det kan nu, altså... Jeg synes, jeg var så godt forberedt, at jeg har endda taget hul på en ny bog til min nye, og ja, Og så er der det her mohair. Jeg kan ikke huske det. Men I kommer til at se mere til det her i løbet af vinteren. Det er i hvert fald min plan. Ja. Skal se, jeg har jo taget hul på en ny bog, og i år så skal den være i år, der kører jeg blot. Og jeg har også været lidt mere kreativ, end jeg har været meget længe på den front. Så det er min Rauma, strømper, der matcher, Birds of a Feather sjal. Oh, ja. Så pludselig i går aftes fandt jeg en løsning på mit ærmeproblem med min kaskadetrøje, som jeg jo har været så træt af. Pludselig havde fået smalle ærmer. Og til jer, der måske ikke lige har hørt efter i timen, eller som er nye, I ved det jo ikke. Jeg har været i gang med at lave en stribet vintertrøje, eller i hvert fald en varm trøje, af kaskade 220. Garnet en lækker merino uld, hvor striberne og farverne er inspireret af nogle stribede strømper, jeg har strikket i af garn op fra Lone af Lones Oplægge. Og jeg strikker jo glad og fru derudaf, jeg har virkelig været flittig. Og så tager jeg, sætter jeg maskerne ned i bunden på høj, fordi jeg vil sikre mig, at jeg havde garn nok til ærmerne, og så vil jeg bare fortsætte med længden med det, der så tilbage. Og så får jeg jo... Så går jeg i gang med, at jeg samler op til ærmer. Alt er godt. Strikker, og så kan jeg godt sige, det her... Det går bare ikke. Og jeg har prøvet den, og de er selvfølgelig alt for stramme, når man nu har de her. Nu får I den hurtige version, ikke? Så jeg har jo kylet den over i hjørnet og været skide irriteret, fordi hvad fanden gør en klog, ikke? Altså, jeg piller simpelthen ikke. Piller bare ikke hele det her op. Fordi det er jo tråde, der er klippet af, så der vil jo komme en million milliard tråde. Jamen, det ville være garn, der gik til spilde helt ud i det vanvittige. Det kunne jeg simpelthen ikke leve med. Så den har ligget lidt, og så pludselig i går, så slog det mig. Jeg gør sgu da ligesom, når man strikker. Jamen, den her, den bliver jo strikket rundt og rundt, og så klipper jeg op. Så jeg laver en klip-op-løsning, samle op. Hvad skal man sige? Fiberredning. Og det er indtil videre end med at se sådan her ud. Der er simpelthen kommet 3, 6, 9, 18 masker mere på. Og jeg gjorde det, at jeg til at starte med samlede op. Ja, det er jo lidt svært at vise, ikke? Men jeg samlede op i her, og samlede jeg masker op. Der var delt til ærmer her. Og så gjorde jeg simpelthen det, at jeg med den der hæklefæstende metode hæklede 3, 6, 9 masker fast og låste der og om på den anden side. Her. Og det gjorde jeg med en tråd, der passede i farverne, sådan så det bliver så usynligt, som det nu kan blive. Det betyder jo, at
det her ærme jo kommer til at se lidt mere anderledes ud, fordi der er pludselig en lodret og en vandret stribe, og det er så det der, den pris, man må betale. Men nu har jeg et ærme, der jeg kan passe i omkreds. Fordi så har jeg så bare samlet op hernede. Og det, den stribe, de tre striber, som så ligger herinde, dem kan jeg klippe af bagefter, hvis det overhovedet bliver nødvendigt at klippe dem af, fordi de er strukket så meget. Altså, hvis ikke det bliver ubehageligt at gå med det, så ligger den jo der. Du kan sige, der er hæklemaskerne. Nej, det er striberne. Der bliver en hulens masse ender og hæfte. Det er der ikke noget ved. Her der er striberne. Gud, det er sgu svært at vise. Jo, der ligger striberne. Her det er dem her, jeg har hæklet. Og lige bundet en lille knude her. Og så det samme over på den anden side. Det er ikke godt. Altså når nu jeg er færdig, og trådene bliver hæftet, og alt er fint, så kan man se, at hele det stykke her. Hele det stykke her. Det er det, som jeg har låst fast med nye masker. Det skulle godt være, bare laver en opklipning her. Altså jeg ved sgu ikke. Hvis ikke det føles som om, det er for meget under armen, så kan det også godt være, at det bare bliver for lov at blive. Der er jo ret meget elasticitet i det her strik. Men det betyder, at nu har jeg fået den reddet, så nu kan jeg bare strikke derudaf. Og når jeg har trøjen på, og min arme altså går ned langs siderne, så er der ingen, der kan se. Man kommer ikke til sådan rigtigt at kunne se. Bliver de ukoncentreret, fordi der kom en, det så ud som om på vej ind til mig, det var det ikke. Og det er jo altså, hvis man ikke lige ved det, så det er jo kun os strikker, der ved, at striberne burde være sådan her. Det burde se sådan her ud. Men det gør det ikke. Men til gengæld har jeg en tråd, jeg kan bruge. Så nu bliver den strikket færdig, så bliver den jo klippet op. Og så bliver der samlet op til knapkant. Og det er den der chokoladebrune kontrast. Og så har jeg en dejlig varm trøje, som jeg bliver glad for. Altså jeg ved ikke, jeg har ikke i min fantasi kunne finde på andre måder at løse problemet på, andet end at pille hele lortet op, og det gad jeg ikke. Så jeg er faktisk jeg er glad for, at jeg lige pludselig fandt på at gøre sådan der. Så nu glæder jeg mig bare virkelig, virkelig meget til jer. Glæder mig til at ærmerne er strikket, så jeg kan se, om der eventuelt er mere garn tilbage, så jeg kan fortsætte striberne, fordi den skal være så lang, som den kan være, at de her stribeforløb. Og når der så ikke er flere striber tilbage i garnet, så strikker jeg selvfølgelig ribkanten på i kontrast. Så bliver det en dejlig lun og lang trøje. Og garnet, som sagt, så er det jo det her lækre. Nu skal jeg selvfølgelig huske at sige reklame for øvrigt. Det er jo det her Kaskade 220 år fra Amrit. Hun er den eneste i Danmark, der forhandler det. Og jeg er så vild med det, at jeg til hver en tid vil råbe op om, at det skal man simpelthen prøve. Det er blødt og dejligt varmt og lækkert. Og den her, den er strikket på en pin 5,5. Så den bliver, hvis jeg bruger alle farverne op, den chokoladebrune kommer jeg ikke til at bruge op, fordi den skal jeg kun bruges til, ja det kan sgu da godt være, når der så skal være knapkant på. Så jeg bruger alle farverne op, så har jeg brugt 7 nøgler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ja, så det, jeg har fået et fed af hver farve. Plus kontrasten, så er det 7 forskellige fede, men så er det også en lang og varm og luftigt, eller sådan rummelig trøje, som man kan bruge som overtøj i overgangstiden.
Meningen var jo, at den er særlig i efterårsfarverne, synes jeg, men den kan også godt bruges om foråret. Så jeg er så glad for, at jeg fik. Altså, så nu skal den her, den skal virkelig, nu skal den have en skalle. Så jeg kan komme ud over stæberne med de ærmer her. Så jeg kan få den her. Ej, hvor er jeg tilfreds med det. Jeg har farverne her forresten, dem har jeg taget med, det var jeg havde helt glemt. Ja, her. Jeg har givet jer farvekoderne flere gange i tidligere episoder, så det gider jeg ikke lige gøre i dag, men jeg skal selvfølgelig nok memorere dem på et senere tidspunkt. Og jeg har også min lille farveprøvepind her. På et senere tidspunkt, så skal jeg nok lige give jer alle farverne igen. Fordi det har jeg også noteret et sted, jeg kan ikke huske det nu, men det ser sådan her ud. Og så ligger de altså i en kurv, som simpelthen bliver kylet af, når jeg nu er færdig med det her. Jeg kan jo godt lide de her kurve her. Dem er vi jo mange, der bruger, men denne her udgave af de her klapkurve, ej, hvor er den åndssvag. Den kan ikke låse sig fast ordentligt i siderne, så hver gang jeg tager fat i den, så klapper den sammen. Jeg er simpelthen ved at blive sindssyg af den, så den fungerer simpelthen bare ikke. Og den er også ved, altså den kan ikke rigtig, det har ikke en skid med strik at gøre, men kender det, det irriterer mig. Så den skal ikke, den får ikke lov at leve her ret meget længere, kun lige indtil trøjen er færdig. Over der med dig, skammekrogen. Og så er det dem her, de kommer her. Skulle vi lige sige skål i kaffe, og så kan jeg også lige sige, at jeg håber, I kommer godt ind i det nye år. Jeg har jo ikke kat nu, så jeg havde jo ikke dem, jeg skulle sidde og holde i hånden her nytårsaften. Men jeg havde en nytårsaften lige efter mit hoved. Jeg var lige hjemme, det er jeg jo altid, og det elsker jeg. Og så ved 7-tiden, så gik jeg live, og så sad vi lige en times tid og sludrede lidt med jer, der var ude, som også var hjemme. Og kunne godt mærke, at jeg kunne ikke rigtig holde mere end en time. Jeg tror nok, de første par år, der var jeg god til at køre den et par timer. Men jeg var jo træt og var virkelig, virkelig udaset og havde svært ved at komme mig efter juleaften. Så jeg holdt en time, men det var også så fint. Det var hyggeligt, og vi var, jeg ved ikke, hvor mange vi var. Det kan jeg ikke huske, men det var den hårde kerne af jer, der sidder hjemme nytårsaften. Vi mødtes der, og det var så fint. Jeg gik i seng 10:30, så gad jeg simpelthen ikke være vågen mere. Selvfølgelig kunne jeg godt høre, der blev fyret af, og det er det sædvanlige hernede. Vi havde mere fyrværkeri i år, sådan hele dagen igennem og i dagene op til, end vi har haft i foregående år. Til gengæld, så da først nytårsaften ligesom blev skudt i gang der ved midnatstid, så varede det de sædvanlige 45-50 minutter. Og så var det simpelthen overstød, så var den skidt slået. Men jeg hørte ikke ret meget af det. Jeg kan godt, altså jeg har lige sådan været vågen og registreret, at det blev fyret af. Og så sov jeg bare videre. Og så vågnede jeg op næste morgen, så 1. januar. Gråt og mørkt. Og en dag, der næsten ikke var til at slæbe sig igennem. Men jeg var bare glad for, at det var overstået. Så kunne vi komme videre i livet. Og som jeg også sagde i nytårsaften, så skulle jeg jo også ligesom så mange andre lige bearbejde det helt store chok i det her nytår med, at vores dronning, hun abdicerer. Den havde jeg ikke set komme, men på den anden side, så er jeg fuld af beundring for, at hun trods alt er klarsynet nok til at indse, at hendes helbred jo kommer først, og hun kan ikke mere. Nu får hun lov til at se, hvordan Frederik han klarer den. Ja, indtil hun ikke er her mere, men altså, hun kan stå ved sidelinjen og give gode råd, og samtidig så kan hun ligesom føre ham ind i det. Han er ikke overladt til sig selv og skal klare en hel masse alene. Personligt så har jeg det jo lidt sådan. Vores kronprinspar, de er kørt i stilling, og de har været klar og parat længe. Så det skal nok gå godt.
Jeg har sagt det før, og jeg siger det også igen. Jeg har bare en fornemmelse af, at jeg tror, at Joachim vil egne sig bedre. Men sådan er det. Jeg ved ikke, han virker bare mere som sin mor. Det vil sige, at han virker bare... Det er jo to forskellige knægte. Og sådan er det jo i alle familier. Altså, søskende er jo forskellige. Jeg har det bare som om, at han... Jeg tror bare, han vil egne sig bedre. Men altså, gudskelov, så har Frederik jo også Mary på sidelinjen til at støtte sig. Og hun er jo mere royal, end de kan indfødte kongelige. Så det skal nok gå. Det skal nok gå. Og jeg er jo meget spændt, og jeg følger jo livligt med. Og der er ingen, der skal forstyrre mig den 14. Fordi der er der bare kørt kongerøgelse ind. Jeg skal selvfølgelig... Det går jo. Jeg er sådan ikke super royalist, men jeg elsker de her store historiske begivenheder, som jeg synes, det er vigtigt at følge med i. Så jeg var jo også sådan lidt, what? Jeg sad fuldstændig stivnet og begyndte at tude brøle. Fuldstændig spontant. Nok mest fordi overraskelse og rørelse, og samtidig så det, at hun går af. Hun har været der hele mit liv. Altså det, at hun går af, det er jo et tegn på, at tiden går, og klokken slår, og vi alle sammen bliver ældre. Og jeg tror faktisk mest, det var det, der ramte mig. Fordi når først hun ikke er her mere, sådan nu som dronning, men senere også, så stopper hendes liv jo også. Så er det jo et tegn på, for så er der jo gået af mig. Altså. Ja. Så. Tiderne skifter, og det må vi jo bare tage med og tage ind, og så køre videre på den måde. Det var min nytårsaften, og så har den her uge jo bare været stille og roligt. Jeg har brugt tid på at forsøge at rejse mig sådan rent fysisk, fordi jeg er meget træt, og så jer, der kender mig godt og har fulgt med i mange år, I ved jo, jeg er en hulebjørn. Jeg sover generelt meget i januar. Jeg har svært ved at holde mig vågen, og jeg har en lyslampe. Men lige i øjeblikket, der kan jeg godt mærke, at jeg kan faktisk ikke holde ud at tænde den, fordi så er der jo det der problem med mit syn og prednisolonen og mine øjne, og jeg kan faktisk ikke holde ud at sidde og glo ind i det der kraftige lys, jeg får. Jeg døjer meget med hovedpine. Så derfor er lyslampen ikke lige der, det, jeg tyr til endnu. Så jeg fortsætter, som jeg har gjort i mange, mange år, med at sove det meste af januar. Det er sgu også fint nok. Det er jo en mørk måned. Nu har jeg fået min dejlige skrivebordsplads her, hvor jeg kan sidde og kigge ud, og så får jeg lys. Så jeg er ude hver dag lige at gå en runde i haven. Og ja, pludselig så er det februar. Og så begynder vi jo at kunne snuse, at der er forår inden for rækkevidde. Det sidste, jeg sådan lige vil vende med jer i dag, jeg har ikke så forfærdeligt meget mere på programmet, det var jo, at jeg faktisk købte en hel masse nøgler af denne her dødlækre røde julefarve, 4120 hedder den, fra Aroma, fordi jeg ville strikke, jeg troede, jeg kunne nå at strikke to juletrøjer. Den her slog jeg op til, jeg tror allerede, det var i slutningen af oktober, og så nåede jeg aldrig længere end sådan her. Fordi så bliver jeg overhalet indenom alt muligt andet, så var det, jeg fik lyst til at lave den der stribede skvælve striber. Jeg har slået op uden opskrift og ville sådan set egentlig bare improvisere mig selv frem fra pind til pind. Nu overvejer jeg, om jeg skal pille det op og lægge det til side og så tage det frem igen til efteråret, fordi jeg er sgu lidt træt. Men jeg vil stadigvæk gerne strikke det her garn her. Så jeg tror simpelthen, jeg piller det op. Ja, beslutningen er taget. Den dør her. Nu dør baby. Og så får de lige lov at ligge, til jeg igen får lyst til at strikke i julerød. Jeg har den her, som jeg synes er super genial ting. Det er ikke min idé, men jeg har taget den til mig. Den her med at bruge de her små rugbrødssnipper til. Det er jo også en super smart idé til, hvis man vil strikke en tarsia. Så
så er de her, de vejer jo ikke noget, og så man kan have masser af snor på. Og så er de nemmere at have hængende, uden at være for besværlige at have med at gøre. Rugbrøds snip. Jeg har jo farver her på mit skrivebord, og jeg har efterhånden samlet en hel del. Jeg ved, den her den kommer fra en pakke rugbrød, jeg har købt her i efteråret, men altså et eller andet sted, så synes jeg, der står holdbarhedsdato 21.8.87. Det kan sgu da ikke passe. Der er sgu da noget galt, så det vil jeg ikke bruge mere hjernekapacitet på. Nu bliver den pillet op, og garnet bliver lagt på plads, og så igen til efteråret. Jeg ved jo, når jeg når til august, så får jeg mega meget lyst til at strikke efterårsfarver. Og lige pludselig så begynder man at tænke på julestrik igen. Og det kan også være juli, at jeg måske vil slå op, og så ligger det klart til, at jeg kan gøre det færdigt, inden vi når december. Jeg vil sige på den måde, jeg har faktisk i modsætning til de forrige år svært ved at lægge mig fast på nogle helt specifikke strikkeplaner og strikkedrømme. Jeg har jo selvfølgelig masser, jeg gerne vil lave. Ting, jeg synes, jeg mangler. En ting, som jeg ved, jeg talte om det sidste år i januar, og jeg tror faktisk, ideen opstod året før, det vil sige i efteråret 22 eller vinteren 22, hvor jeg sådan lidt i sjov fik slynget den ud, og så fik jeg ikke gjort mere ved det. Men jeg kunne godt tænke mig, hver gang jeg har strikket et stykke beklædning, og sørge for at få strikket et par strømper, der matcher til med det samme. Det er det, som jeg gør nu her med de blå strømper, der passer til. Og jeg har strømper, der passer til min kaskade cardigan. Jeg synes, det kunne være lidt fedt at følge op sådan... Mens jeg stadigvæk har lyst til at strikke strømper, så kunne det faktisk være lidt fedt hele tiden at være up to date med, at hvis man strikker et stykke beklædning, et sjal eller en bluse eller en cardigan, så får strikket et par strømper, der passer til i farverne. Så har man et mål, så har jeg et mål at gå efter, så strikker jeg ikke bare sådan random tilfældigt på må at få uden at have noget... Jeg tror godt, I forstår. Jeg kan jo godt lide, at ting matcher. Og det er sådan set ikke, fordi jeg skal være den fuldstændig match fra top til to. Der skal også være nogle kontraster. Men det kunne alligevel være lidt fedt at have et par strømper, der passer til det. Det er bare sådan et, alt hvad jeg laver i år, der skal være strømper, der passer til. Så kunne det være at få strikket nogle flere strømper. Jeg har fået opfyldt min strikkekvote for sidste år, som jeg havde drømt om. Og jeg er rigtig tilfreds med, at jeg har så mange fine strømper liggende, som jeg kan gå med i år. Jeg har aldrig strikket så mange strømper før, som jeg gjorde her i 2023 i løbet af efteråret. Så det er i hvert fald en tilfredshed, som jeg kan mærke. Og jeg er jo altså meget sådan, altså lige pludselig så gider jeg bare ikke flere strømper. Så det gælder jo om at få strikket de strømper, jeg har brug for at lyst til, jeg synes kunne være fede at strikke. Mens jeg gider. Lige pludselig så er der bare noget andet, der hæler indenom, og så får det lov at ligge. Jeg har jo et par påskestrømper, som jeg gik i gang med sidste år til påske, som jeg ikke nåede i mål med. De ligger over og venter på, at jeg tager dem frem igen her. Det gør jeg sgu inden så længe, så de kan blive færdige til og inden påske. De var sådan meget pastelfarvede. Og jeg kom næsten i mål med dem, så de kræver ikke ret. Der er ikke ret meget tid i. Hvad fanden laver jeg nu her? Der er ikke ret meget strikketid tilbage i dem, så er de strømper færdige. Og så har jeg nogle andre ting. Altså, jeg kunne godt have haft gennemlavet sådan en episode nu her, så hvor jeg starter over med, hvad har jeg liggende i alle mine strikketasker, som... og det gider jeg ikke. Det er der masser af andre, der gør, og det synes jeg er så hyggeligt at se, og det, jeg synes, det er super spændende at se, hvad kommer de i mål med, og hvad ligger egentlig og venter. Men jeg synes bare også selv, jeg har vist alt mit strik. Jeg har ikke ret meget... Jeg har i år ikke ret meget, jeg fører videre fra 23 til 24. Jeg har ikke ret mange strikkeposer. Der er nogen, der vil mene, at jeg har masser af projekter i gang, som jeg ikke har strikket færdigt. Jeg synes ikke, der er ret meget i forhold til de foregående år, hvor jeg havde virkelig mange opslagninger. Så jeg synes ikke, jeg tager ret meget med mig videre.
Det, som jeg dog tager med mig videre, og som jeg vil tage fat i, det har jeg faktisk glemt. Det kunne jeg godt have taget fat i nu her. Jeg havde jo SOS Cardiganeton kørende hele sidste år, og den gider jeg egentlig ikke køre videre i år. Hvis I har lyst til at bruge det tag derude igen i år, så gør det endelig, for jeg synes, det er super hyggeligt at se, hvad I strikker. Og det er jo også til stor inspiration for mig selv. Men jeg har to cardigans, jeg startede på sidste forår, og som jeg ikke nåede færdig med, inden vi så gik over i sommer, og så blev det efterår, så gad jeg ikke at glo på de farver mere. Og det er en lyseblå og en lyserød. Skulle jeg lige hente dem? Det kan jeg jo godt. I ved jo, nogle gange så rejser man op og stikker ind. Jeg henter dem lige, så vi lige kan få dem genopfrisket. Så kan jeg lige tage den her, så den ikke kommer galt afsted i hjulene her. Prøv lige at se. Jamen er det ikke fantastisk? Tænk at det, jeg kan slet ikke forstå det. Jeg synes, det er så flot lavet. Nå, det var lige hendes sidebemærkning. Ja, så skal vi bare se her. Dut. Dut. Og. Se her, så tager vi alligevel de der påskestrømper med, når nu er jeg alligevel bare oppe at stå. Så. Så tager vi lige at starte med påskestrømperne her. Fordi de blev jo strikket i flere forskellige farver. Ja, der er noget af garn, jeg rent faktisk, det kan jeg se, det har jeg allerede lagt på plads, fordi det er færdigt med at strikke i. Jeg mangler kun at strikke de her to her. Og den her ligger her. Men se, jeg mangler jo ikke ret meget. Altså, jeg er ved at være nået op til to. Jeg mangler de to her. Næ, jeg er i gang med den ene, og så skal jeg have den sidste på. Så de er klar. Og de ser jo enormt brede ud, og det er med vilje, jeg har strikket dem lidt store. Jeg kan jo godt lide, at jeg kan faktisk godt lide strømper, der sidder stramt på foden, men jeg kan også godt lide, at jeg har nogle strømper, som jeg, altså jeg skal kunne passe dem rundt om anklerne, og så nogle gange, så har jeg jo to par strømper uden på hinanden. Ja, det kan sgu også godt være, at de er blevet for store, ja. Men jeg har jo været igennem det her vægthelvede og medicinhelvede, så længe jeg kan. Jeg aner jo ikke, hvad der sker med min krop, og jeg ved ikke, hvordan den ser ud fra måned til måned, og det er jeg dødtræt af, så jeg har jo igen. Jeg mangler kun én uge, den 15. januar, så har jeg taget den sidste prednisolonpille, så er min krop igen ude af det lort, for nu at sige det. Men jeg har jo allerede nødt at tage en masse på i de der halvanden, to måneder, jeg har været på det allerede. Og det kan man se på min mave, og det kan man også se på mine fødder. Og det har jo været det samme problem, der er slået op til dem her. Så nu må vi se. Jeg skal nok få dem brugt. Det er strikket i West Georgia Spinners Signature for Pleje. Og jeg har i alle de her farver her. Og nogle af dem har jeg så lagt på plads. Kan jeg så se. Den her, det er noget andet. Er det regia? Det tror jeg faktisk, det er. Jeg kan godt blive i tvivl. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg er så håbløs til det med de der mavebælter. Jeg kan så godt lide orden og styr på tingene og rækker og geleder på alt muligt, men jeg kan simpelthen ikke holde styr på de her mavebælter, når jeg strikker. Jeg ved ikke, hvorfor fanden jeg altid mangler om. Men det her, det kan I jo se. Det er jo Filcolana. Så nu fik jeg alligevel et sneak peek. Jeg tror, jeg tager dem frem og får dem strikket færdigt. Det gik jo så godt med de der julestrømper, hvor vi strikkede en stribe hver dag. Det kørte jo bare derudad, og så det er det, jeg skal gøre nu her. Nu har jeg taget dem frem. De skal strikkes færdigt. Det behøver ikke tage ret mange dage, så de er klar. Yeah. Nå jo, jeg har faktisk fundet en masse af sådan nogle frem, jeg har haft liggende i overvis, de her små filkugler. Fordi tanken var, at jeg ville sætte små kaninhaler. Åh, det var sgu da derfor, jeg strikkede dem. Nu kommer det frem. Meningen var jo, at jeg ville her bagpå, der skulle sidde sådan nogle kaninbolde, med sådan nogle små bolde, så det lignede kaninhaler. Og ideen har jeg fra hende, englænderen.
Det kommer til mig lige om lidt. Hun havde jo strikket sådan nogle her bunny socks. Så når man har dem på, så sidder de der små kaninhaler heroppe. Det synes jeg simpelthen bare var. I virkeligheden er det måske lidt for tuttenuttet til en kvinde på 57. Men det skider vi på. Så dem har jeg da fundet frem. Nå ja. De skal jeg syes på. Jeg skal finde nogen, der passer sådan nogenlunde i farver. Nogle af dem passer ikke så godt. Jeg håber, der er nogle af dem, der er sådan bare nogenlunde. Ja, vi har kun det sjov, vi selv laver. Så det var her. Det var påskestrømmer. Nej, jeg får helt lyst til at strikke videre på dem. Det var da herligt. Okay. Nå, så er der den lyseblå her. Den. Jeg skal lige prøve at se. Jeg har jo givet dem alle sammen et nummer. Okay. Ervina, jeg sidder lige og optager podcast. Hvad? Jeg sidder lige og optager podcasten, så hvis du ikke har noget tøj på, så vil jeg anbefale dig. Så. Vi har en handel og en vina, der ringer op. Vi snakkes lige ved senere, ikke? Ja, jeg skal bare høre, om du har drukket. Vi snakkes. Ja. Hej. Mina, hun er jo lidt af en natteravn. Hun kan godt finde på at sidde og strikke til langt ud på natten. Og det betyder jo også, at hun mange dage står mega sent op. Og det passer faktisk med det her tidspunkt. Den er 20 minutter i 12. Det passer meget godt, at det nu er her, hun er ved at vågne op. Nå, det var ikke lige det, vi skulle. Men så fik I lige hils på hende. Nu skal vi se her. Mit tag. SOS Cardi. Cardi. Sådan. Der er efterhånden rigtig mange opslag på. Der er rigtig mange af jer derude, som er søde til at bruge tagget. Men skal vi lige se, hvad nummer den her har. Jeg gav jo mine trøjer nummer, fordi min ambition var at strikke en hel masse cardigans sidste år. Og det, der er så irriterende, det har vi talt om før, det er jo, at Instagram nu er gået væk fra det her med, at man kan se dem i kronologisk orden. Så nu er det jo simpelthen spredehavl af en anden verden, man kan se de her opslag i, og det synes jeg er super irriterende. Ja, nu når vi derhen, hvor vi måske kan se den lys. Ja. Denne her, den hedder cardigan nummer 5. Og den har jeg haft strikket på. Jamen, den er, det her billede, jeg lige fandt frem, det var fra februar sidste år. Den bliver strikket i BC-garn. Det er super, super lækker. Vanvittigt bløde. Vanvittigt bløde garn. Hvad har jeg strikket den i? Semilla Melange. Og det er fra Jørgen Forward. Og jeg nåede jo. Den er jo mega krøllet, for den har ligget her i tasken i 100 år. Men den, jeg har nået sådan her til. Og det er decideret en trøje strikket fra pind til pind. Jeg har ingen opskrift, men jeg laver bare, hver gang jeg er færdig med en omgang, så kigger jeg lidt på trøjen og siger, hvad skal der til nu? Og der er en masse vendestrik på ryggen, sådan så den bliver længere bagtil end foran. Og den er for kort. Jeg har lukket af. Jeg har haft en tendens til at blive utålmodig, og så tænker jeg jo, når den er blevet skyllet op og er blevet strukket ud, så er den lang nok. Men den er for kort, så jeg skal lige have den pillet op og strikke lidt flere omgang på. Fordi, altså, det går ikke. Den er simpelthen for kort. Jeg er i gang med et ærme, og dem strikker jeg frem og tilbage, fordi det er rillestrik, og jeg gider simpelthen ikke at strikke vang, og så laver jeg en sammensyning. Det har jeg gjort på flere andre trøjer, jeg også har strikket på den her måde her. Og det fungerer jo fint. Og så kommer der. Jeg kan ikke huske, at strikke knaphuller i. Nej. Jeg tror faktisk, meningen var til at starte med, så vil jeg lave. Øh,
knak. Jeg kan ikke engang huske, hvad tanken var. Sådan er det. Det er jo det, der er problemet, når det ligger for længe, ikke? Og når man strikker uden opskrift. Jeg kan ikke huske, om meningen var, at jeg ville strikke en knapkant på. Eller hvad fanden jeg ville. Nej, meningen var, at jeg bare ville have, at den skulle lukkes herop. Bum, og så bare hænge sådan her. Ja. Sådan her skulle den bare være. Uanset hvad, så tager jeg jo den frem igen. Og det er så et eller andet sted, så har jeg givet mig selv den, uden at vide det. Men det siger jeg nu højt, fordi jeg tror faktisk, det er det, jeg skal gøre. Jeg skal ikke slå op til mere sådan. Jeg må slå op til en ravmatrøje, men så skal jeg lige se at blive færdig med noget af det her, jeg har gang i. Fordi den skal jo være færdig her til foråret, når alting ude i haven er lyseblåt. Det kan jeg jo godt se. Den skal bare lige være lidt længere. Nej, den glæder mig også til at komme i gang med. Det var godt at tage det frem. Det var godt at tage det frem. Nå, det er op fra fiberfolk, tror jeg. Nej, det passer ikke. Stævns selvfølgelig. Det var der, jeg købte den her strikketaske her. Strikkefabrikken. Den er jeg bare så glad for. Hun laver sådan nogle fine tasker. Men jeg vil sige, at hun er svær at få fat i, og det skal jeg lige have. Hendes hjemmeside virker jo ikke, som hvis man vil have fat i hende og købe noget hos hende, hvis man ikke bor i nærheden af Valby. Så skal man skrive til hende i privatbeskeder inde på Instagram, og det synes jeg skulle måske ikke lige fungere sådan 100%. Og jeg har prøvet at få fat i hende flere gange, og der sker ikke rigtig noget. Men taskerne hun laver, virkelig, virkelig fine. Nå, så skal vi lige se den dyserøde her. Hvad hed den? Den hed... Den hed cardigan nummer 4. Så jeg har haft gang i 2 cardigans på en gang. Må jeg lige huske at have strikpinden med her. Ved vi den rigtige? Gjort. Og den er altså krøllet godt sammen, for den er presset ned i den her lille bitte taske. Og den bliver strikket i linrulle i den her super, super lækre... hedder den jordbæris eller sådan et eller andet af den stil. Sådan ser den i hvert fald ud. Og der er ikke noget så forfærdeligt langt, for jeg blev lidt træt af. Den måtte jeg også pille op, fordi den blev for kort. Så der var det også forfra om igen. Den bliver strikket rundt, og så skal den jo klippes op, og så skal der være en knapkant. Knapkanten skal være i køkkentæren, ligesom det her. Og jeg var faktisk, jeg havde egentlig strikket køkkentæren hernede, men så kunne jeg godt se også, at den blev for kort. Så det har jeg nået at pille op, og skal nu begynde forfra. Den bliver strikket oppefra og ned. Helt enkelt. Den skal have korte ærmer, fordi det er jo sådan en sommerting. Og den har her under armene også det her køkkenmønster. Og så er det meningen, at det jo så også skal være nede i kanten her. Og jeg har rigeligt med garn til, at den kan blive noget længere, end jeg lige... Jeg tror simpelthen, grund til, at de 2 trøjer her blev lukket af for tidligt, var fordi, der var jeg bare træt af det. Jeg ville... Altså, over stæberne, der var andre ting, jeg hellere ville lave, og så fik jeg lukket af for tidligt. Men den bliver jo så fin, og den bliver jo perfekt. Det her linuld, det er bare super alsidigt. Og det er jo... Det er op for garnudsalg. Og den hedder farvenummer... 10.08. Ja. Jeg er stor fan af det. Jeg har strikket vanvittigt mange ting i linuld, og det har jeg ikke tænkt mig at holde op med, så længe de har det på lager. Og jeg har selv min egen lille samling af forskellige farver i det, så jeg kan bare jeg kan jo vælge, som jeg har lyst til. Men jeg har ikke prøvet at strikke den her før. Så den her farve her, så den bliver så fin. Og det er egentlig glad for. Jeg er da glad for, at jeg lige fik tænkt på at tage det frem og vise jer det nu, fordi så kan jeg mærke, at det er det, jeg skal have gang i. Jeg har jo 2 voldsomme hængepartier, eller det vil sige, jeg har faktisk 3 hængepartier.
liggende, og dem henter jeg ikke nu. Dem kan vi tage i næste uge. 2 cardigans og en poncho. Og kender det, jeg kan simpelthen bare ikke. Jeg vil virkelig, virkelig gerne have slutresultatet. Jeg gider bare ikke strik på. Og så har jeg talt meget med mine strikkeveninder om, at så er det jo, man burde. Så burde man jo ligesom gå til den og sige, bliver det her til noget? Altså, eller skal vi bare pille det op? Skal de dømmes ude? Skal det være en frø? Skal de frogges og så bruge garn til noget andet? Men nogle af dem, 2 af dem er faktisk kommet så tilpas langt med, at det ville være så ærgerligt, og den ene bliver strikket i en tråd. Uld og en tråd mohair, at det ved vi jo også, det kan blive en dræber at sidde og pille op. Så jeg har hidtil ladet det ligge, men altså den ene er jo fra, har jeg slået op til i det første cardiganeton, nej, nytårsaften maraton vi havde. Så den har jo efterhånden, altså hvis jeg lader den ligge nu til marts, så har den 3 år på banen. Jeg tror, det bliver 3. år, den så kommer til at ligge. Men jeg vil bare så gerne have det færdige resultat. Og det andet, det er jo den der gule, som jeg har slået op til for 2 år siden. Snart. Til oktober er det i hvert fald 2 år siden. Halvandet år siden nu. Den gule, som er strikket i kaskaden. Og den vil jeg også virkelig, virkelig gerne have. Det færdige resultat, den bliver simpelthen så lækker. Men den er røv og nøgen at strikke. Fordi jeg har en masse vrangpind. Og det skulle jeg måske, ja, det tænkte jeg ikke lige over, da jeg slog op til den, så. Det overvejer jeg rigtig meget, hvad jeg skal gøre med. Så har jeg jo 2 ting liggende, som jeg også har valgt at springe over i den her uge her. Det er garnet op fra Henriette Kilderik, som det der uldgarn, jeg skal have slået op i. Rosario 4. Jeg skal bare lige finde ud af, hvad for en opskrift det skal være. Og så er jeg jo i gang med et sjal. I farver, der matcher, uden at jeg anede det, fordi sjalet har jeg slået op til allerede for 1 år siden, så det har bare ligget nu. Ja. Så vi stille og roligt, så skal jeg i denne her uge gå og tage nogle beslutninger. Nogle meget vigtige, afgørende beslutninger for min fremtid. Min strikke fremtid. Så ingen rigtig faste planer, og alligevel sådan nogle diffuse tanker om, hvordan og hvorledes jeg vil gribe det an. Inden der slutter af, så kan jeg lige sige, at jeg har den her liggende. Jeg kan ikke huske, om jeg viste den frem inden nytår. Det tror jeg måske, jeg gjorde. Sidste forår, der købte jeg den, og jeg købte den. Den kom nemlig pludselig på tilbud over hos hende i Odense, som er lukket nu, papirhandleren i Odense. Hun havde den som sådan et eller andet ting, og så tænker jeg slog til, men den er faktisk... Der var det faktisk for sent at gå i gang med at bruge den, fordi den løber fra, hvis en man skal bruge ved nytårsskiftet. Jeg var allerede nået til marts på det tidspunkt, eller noget stil. Så den har ligget, og den er gået og ventet på. Den hedder sådan her. Og den er fyldt med nogle foreskrevne. Der er 3 år i. Det første år, det er det grønt. Den er grøn, og så er der gul, og så er der blå. Eller lilla. Year one, og så er der en hel masse. Looking back, reflections of the year. Nej, on the last year. Så er der allerede skrevet nogle spørgsmål, man selv skal besvare. Og den kunne jeg godt tænke mig lige at sidde og bruge lidt tid på, hvis jeg kan koncentrere mig om det. Mit problem er jo tit, at jeg har svært ved at samle mig i lang tid ad gangen. My greatest achievement i 2023, hvad fanden var det? Ikke? Det skal jeg virkelig tænke over. Hvad var min største, hvad opnå? Hvad var det min største bedrift sidste år? Ja, det kan jo lyde åndssvagt, og det kan man jo næsten kun grine af. Og det siger jo noget om, hvor ynkeligt og hvor lille et liv jeg lever, hvis min største bedrift det var at køre helt til Græsted på egen hånd. Det tror jeg faktisk, det var. Mit liv er så enkelt, eller altså består af så få ting, og det er så begrænset og fastlåst på mange måder. Så det kan sgu i virkeligheden godt være, at min største bedrift, det var, at jeg kørte til Græsted. Jeg havde jo ungerne med, jeg havde Josefine og Christian med i bilen, men det var jo ikke, fordi de hjalp mig med at køre. Det skulle jeg også selv gøre. Josefine var min GPS-guide, hun hjalp mig, men nej, min største... Ja, det er virkelig min største bedrift. Det skulle da ikke passe. Jeg ikke har begået noget, der var større end en køretur til Nordsjælland.
The biggest project I worked on. Ja, bum. Det kunne jo faktisk godt være den her julekalender, som jeg lige gjorde færdig. Fordi jeg gjorde ikke ret meget ude i haven. Og jeg har ikke gjort ret meget herinde, så det kan godt være, at det var den julekalender. Nu hjælper I mig, ved at jeg sidder og fortæller jer det her, så hjælper I mig til at tænke. A new skill I learned. Ja, det er jo ikke en ny skill, men jeg genoptog jo min tegning, så på den måde er det nyt, fordi jeg ikke har tegnet i over 30 år. What has inspired me most? Ja, den skal jeg tænke meget, meget dybt over, fordi det ved jeg sgu ikke. How did I manage my time this year? Ja, helvedes til. My typical daily routine. Det er nemt nok. Der er to sider til det. Så det kan jeg sagtens. Det er sgu meget enkelt. Stå op, drik kaffe, strik, gå i seng. An important relationship I made. Ja. Yeah. Den skal jeg også lige tænke over. Fordi jeg har egentlig ikke gjort nogen nye bekendtskaber som sådan, der var vigtige. Bum, bum, bum. 5 words I would use to describe my year. Den er svær. 5 enstavelsesord, der skal beskrive 2023. 13. Hårdt. Prednisolon. Op ad bakke. Det var 3 ord. Nå, ja. A story that most defines my year. Struggle. Altså, det er virkelig, der skal jeg tale lidt om at kæmpe. My greatest setback, ja, det var, da jeg måtte gå tilbage, efter at have kæmpet mig 1,5 år om at komme ud af prednisolonen, og så måtte tilbage på den igen. Det var helt klart min største tilbageslag. My biggest supporter. Ja. Yeah. Her ville det jo selvfølgelig være fint, hvis jeg ligesom kunne sige, at det var min mor eller mine børn. Men mine børn og min mor ved faktisk ikke. Altså min mor kan jo ikke, hun kan ikke finde ud af at bruge de sociale medier, så hun har aldrig nogensinde set en af mine podcasts. Og hun følger ikke med på Instagram, så hun aner intet om mit podcast alligevel end det, jeg fortæller hende. Men hun har ikke med sine egne øjne hverken set eller hørt, hvad jeg sidder og laver. Og det interesserer altså ikke mine børn sådan voldsomt meget, så de aner ikke mig ret meget om, hvordan min hverdag er. Så det er faktisk ikke min familie, der er lige sådan, altså de elsker mig endelig, vi skal ikke misforstå, men biggest supporter, det skal jeg lige tænke lidt over. The best advice I received, ja, det kan jeg, ved jeg ikke engang, har fået nogle råd sidste år, så kan jeg ikke huske det. What I'm most grateful for, my greatest area of growth, bla, der er, altså, det bliver bare videre, videre, videre. Hold nu kæft, mand, der er faktisk, men det er jo også et helt års eftertanke, og det jeg egentlig synes, der er sådan, det sætter jo en, man bliver tvunget til at reflektere lidt. Nu sidder jeg for eksempel lige her og reflekterer lidt over, at hvem har været min største støtte. Ja. Yeah. Og det lyder jo egentlig sådan lidt, både lidt barsk og lidt forfærdeligt at sige, det er i hvert fald ikke mine børn og min mor. Men hvad menes der så med støtte? Fordi mine børn har jo støttet mig 100%, da jeg mistede bilen, og de sørgede for, at jeg fik en anden bil. Så på den måde har de jo været min største støtte i forhold til det at hjælpe mig rent praktisk. Det skal man ikke underkende. Det tænker jeg jo på, hver gang jeg sætter mig ud i bilen. Så det, der har det jo været min største støtte. Men hvad er det så? Hvad har jeg fået støtte i, udover? Det sætter gang i en masse tanker. Det er en rigtig interessant bog. Og nu kan jeg så sidde og blive helt træt over, at der er 100 forskellige spørgsmål. Så ja. Jeg tror, vi skal lade det være nok med det for i dag. Jeg kan forresten også lige sige, at jeg fortsætter med at udfylde den her kalender, men jeg har allerede, nu er vi jo nået til den 4. Jeg har ikke brugt den til at skrive noget endnu, for jeg nænder jo ikke at bruge den. Og det værste er, at jeg har jo skrevet mandag den 1. Det vil sige, næste år, så passer datoerne ikke, men jeg kan jo bruge den til så meget andet. Jeg har nået så langt som til, at jeg har fået lavet nogle forskellige tegninger. Og jeg har faktisk fået kørt den helt ind i februar. Så
som jo er skudår. Det skal vi jo huske, at i år er det skudår. Så jeg har allerede en ekstra dag. Og det betyder, at så passer den i hvert fald slet ikke til næste år. Men jeg sidder og udfylder den her. Synes, det er sådan, i sig selv er det bare meget hyggeligt at sidde og sætte nogle datoer på og lave en fin lille tegning. Og så skal den have lidt farve, og så ja. Jeg tror, vi skal lade det blive ved det. Jeg vil sige tusind tak, fordi I kiggede med. Og hvis I har lyst til at følge mig hele, altså følge mig ind i det her nye, friske, værmæssigt sindssyge år, så vil jeg glæde mig over det. Vi ses igen om en uge. Pas på jer selv, og så håber jeg vitterligt ikke, der er nogen af jer derude, som følger med hos mig, som er blandt dem, der har været sneet inde og siddet på i en bil på en motorvej i over 24 timer. Fordi det må virkelig være hård kost. Altså, det kan jeg slet ikke forestille mig. Jeg kan simpelthen ikke forestille mig 24 timer uden at kunne få noget at spise og få en kop kaffe eller noget. At det må være så vildt. Altså, jeg har jo her i december talt rigtig meget om, at jeg elsker sne, og det gør jeg stadigvæk. Og det sjove er, at jeg talte med min nabo i går om det, og hun blev ved med at tale om vinterkrigen, som hun jo har oplevet, fordi hun jo bor hernede. Vinterkrigen, det var jo den her voldsomme sneoplevelse, som var hernede i 70'erne. Og jeg blev ved med at sige til hende, jamen prøv at høre her, altså vi har haft lignende voldsomt vejr, vi har så sent som i 2010. Og det kan jeg huske fuldstændig tydeligt, fordi der boede jeg på krisecenteret, og jeg brugte sneen som terapi for mig selv ved at vandre rundt i og grave sne og skovle sne og gøre hvad. Den historie kan I få, hvis I følger, den har talt om juleklæderen. Og hun blev ved med at tale om den der skide vinterkrig og sige, jamen altså, hvorfor er der ikke nogen, der kan huske, altså hvorfor taler alle om vinterkrigen i 1972? Har folk allerede glemt, at vi i 2010 simpelthen havde Bornholm, der var sneet inden, og folk, der boede på en færge og ikke kunne komme i land og fare jul og sådan noget? Altså, det skulle da kun 12 år siden, 13 år siden. Jeg kan slet ikke forstå, hvorfor folk taler om alt det her nede i... Altså, vi har jo haft voldsomme vintre sidenhen også. Og vi havde blandt andet, jeg kan huske den der i 2010, fordi det var et skilsættende år for mig. Og nu har vi altså igen et år, hvor vi har det vil være skilsættende for nogen, som de aldrig glemmer. 2024 startede med... Så der sker altid ting i januar. Det er ikke mere end nogle år siden, så havde vi det der kæmpe togkatastrofe. Det var også i januar. Med de der togvogne, som med dødsfald og alt muligt på vej over broen. Og vi har haft oversvømmelser i januar. Jeg ved ikke, der sker altid nogle mærkelige ting i januar, sådan rent mærmest. Der er altid en masse altså vinterstorme, hvor tingene med oversvømmelser og sådan noget... Jeg er meget spændt på, hvad den her januar byder, men januar fejler aldrig. Det er aldrig bare en kedelig måned, som går lige ud af landevejen. Ja, så nogle år har der jo også været. Men så i de år, jeg har boet her i huset, har vi faktisk også haft januar, hvor jeg har kunnet gå og arbejde ude i haven. Men så har det været det, der har været det vanvittige. At januar har været så mild, at man kunne gå og lave havearbejde. Altså, slå græs i januar, ikke? Hvad fanden? Ja, jeg puder, så ved I godt. Nu når vi dertil, hvor jeg har svært ved at sige farvel, og så kører den bare derudad med alt muligt fuldstændig ligegyldigt. Tak fordi I kiggede ind. Vi ses igen om en uge. Pas på jer selv derude. Hej hej.